Ja, velkommen til ØTV. Vi er i dag på besøg i Olivarius Boghandel i Svaneke. Og her sidder jeg med Tina Larsen, som ejer butikken, boghandlen her. Og hvornår startede du på det? Jeg åbnede for lidt over et år siden, i juli sidste sommer. Ja, så ja. Jeg har lige rundet jubilæet, det første jubilæum. Ja. Det forbigik jeg i tavshed, men jeg var glad for, at jeg stadig var der. Ja. Et år senere. Mm-hmm. Og det er ikke bare en sommerforretning, som så mange andre pop-up shops, det er en helårsforretning. Det er en helårsforretning, ja. Så det synes jeg er vigtigt, at vi får liv i byerne og de små butikker tilbage. Helt rigtigt. Hele året. Mm-hmm. Ja. Er du selv uddannet i branchen, kan man sige til det? Nej, jeg er autodidakt i det meste. Jeg har nogle uddannelser, men dem det har bruger jeg kun indirekte. Ja, så nej, jeg har bare altid holdt af bøger og kan rigtig godt lide at være selvstændig. Mm. Så jeg tænkte, det var en god lejlighed. Ja, så din hobby, kan man sige, er så blevet din levevej. Men det er det blevet det nu. Det er vidunderligt. Ja, det er det. Så kan man nærliggende og høre, når du er glad for bøger og sådan. Skriver du også? Skriver du selv, for eksempel? Ja, det gør jeg. Det gør altså, du? Men kun, stort set kun til skrivebordsskuffe på den måde. Men jeg har et nyhedsbrev, eller et lille brev, jeg sender ud på mail af og til. Og der er mange læsere, og der kan jeg godt prale lidt af, at ud af dem, jeg sender ud til, der er det virkelig mange, der åbner i forhold til, hvordan det normalt er, når man sender et nyhedsbrev ud. Nå, det kan man følge. Det kan man følge, ja. Så der er mange, der er glade for mit lille brev. Ja. Det er sådan lidt personligt om, hvordan livets gang meget, er her. Ja, og meget alsidigt. Jeg fik det selv, jeg tror, her til morgen. Ja. Mm. Har du så noget, som jeg kan se, der er flotte stole og omkring bordet her, at der kommer nogen herned og har sådan en læsegruppe, nogen, der har læst den samme bog eller digtsamling, og så kommer de at tale om det. Har du prøvet at have sådan noget? Ja, det har jeg. Nå. Nu vil jeg lige sige, de flotte stole. Ikke? Ja. Altså, 4 for 100 kroner nede hos Lumi i Nexø. Nå, så, det var fantastisk. De er nemlig flotte. Ja, de er nemlig fine. Er og de passer fint til arvestykket her. Det gør de. Som er min salige svigermors, der engang er blevet ombetrukket. Javel, ja. Men det er rigtigt, det indbyder møblementet. Ja, det gør til, det. At folk kommer og sidder og snakker. Og vi havde faktisk en læselounge. Det havde vi i sidste uge for første gang med 8, der havde læst den samme bog. Og de fleste synes, den var rigtig god, men vi havde en god snak. Mm-hmm. Det kommer jeg til at fortsætte med. Altså det er det, som også folk gør privat, ikke? Det hedder en læsegruppe, eller privat, hvad det nu? Ja, ja. Nå, jeg har nu også tænkt på, at det var en meget god idé. Det kan man jo lave alle vejen. Du kan godt. Du skal bare melde dig til. Man kan melde sig til, ja. Det stod også i brevet, ikke? Altså, at du skulle bare skrive til mig, så kunne du få lov at komme. Hvordan starter man så? Køber man så alle sammen den bog? Altså, eller låner den? Betingelsen for at være med på sådan en aften, det er, at man køber bogen. Ja, selvfølgelig. Men derfor, det er jo klogt. Derudover er der ingen forpligtelser. Men Tina, vælger du så de bøger? Jeg har gjort her til en start, og det tænker jeg også er en god idé, fordi jeg har jo mange små, smalle bøger, som folk ikke måske falder over i de store boghandler, så derfor vælger jeg dem. Ja. Men i det hele taget, når man kigger sig omkring her, det er jo netop det der slog mig med sammen, at det var sådan lidt niche-præget, når man ikke selv kender forfattere eller titler, og ellers ved lidt om bøger, så kunne man jo hurtigt, der var langt imellem, at jeg fandt nogle navne, jeg kendte. Ja, ja. Er det noget, du selv opsøger? Altså, du skal jo selv finde dem også. Ja, men det er nu ikke så svært. Men altså, jeg vil sige, på en måde er det ikke nogen nichebohandel. Det er en lokal boghandel, så der er noget til alle. Bestemt. Altså store og små og mange forskellige emner, men jeg har sorteret meget fra. Altså, det kommer jo også af sig selv på grund af størrelsen her, ikke? Jo. Så jeg prøver at finde noget, der er lidt anderledes og lidt skævt og måske stikker lidt ud. Fordi jeg ved jo, at hos mine gode kollegaer i Nexø og Rønne, der kan man få alle de meget populære bøger. Det populære, nærmest bogklubagtige. Jeg har ikke et ondt ord om det, men... Nej, men de findes jo ikke rigtig mere. Nej, så folk kommer her, med det særlige formål. Ja. Altså, fordi de kommer både fra Rønne og fra Aakirkeby og sådan, for at finde en bog, de måske ikke ellers havde opdaget. Ja, jo. For det, der var forskellen ved det der med at
i 60'erne og 70'erne, og at man fik de der bogklub, de var så populære. Det var, at man fik også nogle bøger, hvor man måske kun var interesseret i den ene af en flok. Ikke? Ja. Men måske husker, blev man også præsenteret for noget, som det man, gjorde ikke, man selvfølgelig ikke ellers havde købt. Ikke? Ja, netop, jo. Jeg har selv været medlem af indtil flere bogklubber, da jeg var ung. Ja, det har du prøvet, ja. Og så har du en børnesektion, kan jeg se. Og det er jo fantastisk. Det er jo fremtiden. Men vælger du så også dem, altså de kendte af Tom Sawyer og Junglebogen og Den Lille Prins? Jamen, jeg har mange klassikere. Det har du, ja. Altså gode klassikere. Ja, det skal der er også en del klassikere, der er sorteret fra, fordi der er mange, som man måske stadig tænker kan læses. Men når jeg personligt sætter mig og læser nogle af klassikerne, så tænker jeg, den her bog, den har haft sin tid. Nå, sådan. Så, nå, det skiller man, du. Ja. Så bestiller jeg den ikke hjem, men der er jo rigtig mange gode det er der. Også inden for børnebøger. Noget, som der også springer mig i øjnene, men jeg ved ikke, om jeg tager fejl, at der er ikke den der så populære krimi. Jo, den er lige heroppe over. Er den herovre? Nå, så er det derfor. Fordi, kan du fortælle mig, hvorfor er det blevet så populært? Altså krimihistorier. Det er jo virkelig taget til det hele Skandinavien. Altså, hvis det er en god krimi, så er der jo noget, der driver altså værket. Ikke? Så skal du lige have et kapitel mere, et kapitel mere. Så på den måde er det jo god underholdning. Ikke? Virkelig, hvor der er jo mange bøger, hvor man måske ikke bliver drevet frem. Der kan det være, at man dvæler på en side. Ja. Og det kan være, at det kræver noget mere eller et overskud. Men altså, jeg forstår godt, at krimier bliver solgt. Ja, det skal jeg jo sige. Altså, krimier er jo ikke bare krimier. Der er jo også gode og dårlige krimier. Det er der. Helt sikkert. Jeg prøver, altså jeg har en af mine stamkunder, hun læser mange slags bøger, men hun læser også krimier. Ja. Og hun er ligesom, hun er den, der vælger krimier for mig. Hun siger, hun har researchet hjemme, og så kommer hun og siger, nu skal jeg have den der. Og så bestiller jeg tit to, fordi så er der en til hende, og så er der en til en anden kunde. Ikke? Ja. Så hun guider lidt. Ja. Og sjovt nok, eller pudsigt nok, jeg ved ikke, hvordan det er med andre landsdele, men på Bornholm er der jo også nogle stykker, det er der bor her. Og typisk er det jo kvinder, der skriver dem, har jeg lagt mærke til. Virkelig mange skandinaviske kvinder, ikke? Ja. Hvordan er du sådan, når du har været her i 4 år? Hvordan er du blevet... Nej, ikke 4 år. Nå, ikke 4 år. 1 år. Nå, 1 år, ja. Altså her. Men du har selv været her i 4? Nej, jeg har været her i 10 år. I 10 år? 10 år har jeg haft et hus. Nå, så er det forkert. Ja. Nå. Jeg har hus i Mildsted i 10 år. I Mildsted, ja. Så kan jeg spørge, er du blevet godt modtaget her i den tid, du har været her i Svanninge? Det er jeg. Nå, det er jeg. Med det samme. Fordi da jeg begyndte at researche på en boghandel, så... Okay. Hej, du er bare lige der. Ja, det er godt. Tak skal du have. Jo, hej du. Hej. Der kiggede jeg jo mig omkring og var nede hos den lille købmand og... Ja. Og nede hos Containerjuvelen, hvor jeg kender de kvinder, der har det. Og jeg mødte Bente Lange, arkitekten, som har mange forbindelser og sådan noget. Så endte jeg med at være på ligesom et lille netværk, der var klar over, hvad jeg gerne ville. Ja, okay. Og som hjælp. Så er jeg blevet taget rigtig godt imod. Det har gode naboer, ikke? Det kan jeg se, ja. Og idyllisk lille sted. Ja. Så det der med, at det er svært at komme til en ø, det er muligvis rigtig nogle gange. Det er bare ikke min erfaring. Nej, heller ikke min egen. Nej. Det er vidunderligt. Så er der sådan en klassisk ting, jeg kunne spørge dig om. Altså, har du selv nogle yndlingsforfatter? Eller forfattere? Ja, det har jeg. Ja, der er mange. Så det vidste jeg, du næsten ville sige. Ja, det er for svært. Og det er både danske og udenlandske. Man kan ikke pege en eller to ud. Jeg kan godt pege en ud, fordi vi nu er på Bornholm. Rachel Haslund Christensen. Jo. Som... for eksempel har skrevet Adam i Paradis, som rigtig mange, altså det er en bog, som mange har læst nu. Hun er meget velfortjent, både er blevet indstillet til priser, og, men hun er fremragende. Ja. Altså, hende vil jeg gerne fremhæve. Ja. Men altså, jeg er nok meget til nordiske forfattere. Nordiske, ja. Nordisk forfattere, ja. Mm-hmm. Jeg kan godt trække en bog ud bagefter. Ja, det kan du gøre. Ja, det vil vi se. Altså hende her for eksempel, Parsipur. Parsipur. Ja. Hun skriver sære, men skønne historier og vigtige historier. Nu ser jeg, er der et billede af hende? Nej, det er der ikke. Men en iransk forfatter, som har fået et verdensgennembrud. Ja. I hvert fald i Danmark.
Altså, hun skrev den, der også hed Kvinder uden mænd, ja. Som jo er lidt kontroversiel også mm. i det land, hun kommer fra. Ja, nemlig. Så nå, det var bare lige et tilfælde. Ja, ja. Det var fint. Hvad hedder det? Nu når det er at se ud til at være en succes og blive det, er det sådan, at du kan få pladsmangel? Kunne du drømme om at få større lokaler altså på et tidspunkt? Altså, jeg kunne godt drømme, men ja, nej. Men altså, nej. Det, nej, hulen. Jeg tror bare... Ja, og ja. Café-miljø, ja, det er jo vidunderligt, ja, at du kombinerer de ting. Og så skal man have, så skal man pludselig have personale. Ja, det er rigtigt, ja. Så skal man holde julefrokoster og alt muligt. Der følger meget med, og man skal lave lønarbejde. Skal du købe en bog? Eller kan jeg hjælpe dig med noget? Jamen, jeg har taget to frem. Du har fundet to? Jeg får alt at vide ved at høre på. Ja, du siger bare til, når du vil betale, så kommer jeg over. Ja. Så kan vi filme en lille, lille bogsalg også. Ja. Mm. Hvis man forestiller sig, at du kom i sådan en interviewers rolle og skulle interviewe nogen, der kunne komme forfatter hertil. Ja. Hvem kunne du så godt tænke dig? Og har du de planer? Nu skal jeg jo tale med Jørgen lidt. Ja, det og på en Skype her. På Skype, ja. På lørdag er det, ja. Men der skal du vide, at jeg har jo haft en stor boghandel i København, og der var jeg vært ved mere end 600 arrangementer. Hold da op, så jeg har haft alle. Det er klart, ja. Store og små og spændende forfattere. Nå. Så jeg har siddet i din rolle mange gange. Masser af gange, mange gange. Nå, ja, det er klart. Ja. Så knytter man nogle forbindelser også. Det gør man, til det gør man. Forfatter, ja. Selvfølgelig miljøet. Ja. Så jeg kan også afsløre, at Madame Nielsen, forfatter Madame Nielsen, kommer til foråret, og nu skal jeg ikke afsløre for meget, men hun er jo kendt for at vandre. Ja. Så det kan være, at der bliver tale om en gåtur her, lang gåtur her på Bornholm, som så kulminerer her i Julevej. Ja, selvfølgelig. Hvor hun skriver og performer. Det kan vi læse mere om i nyhedsbrevet. Det kan man nemlig. Tid. Ja, ja, det kan man nemlig. Til foråret, det er ikke i sommertiden. Nej, det bliver til foråret. Nå, ja. Da du var ung, hvad drømte du så om at blive? Havde du nogen sådan... Jeg havde mange drømme, altså, men jeg har altid været meget spontan og gået sådan fra det ene til det andet. Jeg drømte egentlig om at blive journalist helt tilbage, men jeg fik aldrig taget mig sammen til at tage over til den der optagelsesprøve. Nej, nej. Så det var nok ikke meningen. Okay. Men ja. Det kunne have gået mange veje. Ja, det kan vi forstå. Det kunne have gået mange veje, ja. Men det er jo fantastisk. Jeg har haft gang i mange uddannelser også. Og har det? Mange uafsluttede uddannelser. Fra den ene ende til den anden. Det er jo en del, der har Jeg læste kunsthistorie, og det fandt jeg ud af, det skulle jeg i hvert fald ikke være. Det var alt for teoretisk. Ja, alt for teoretisk. Jeg skal have noget, hvor en kombination. Ja. Hvis du skal se frem i tiden langt frem, vil du så være her? Det kan jeg notorisk ikke. Det kan jeg ikke. Jeg er simpelthen sådan en, der er i nuet, og det er ikke noget, jeg bestræber mig på. Det er jeg bare. Mm-hmm. Men altså, så du kan ikke sige, her skal jeg sidde til det sidste? Jamen, jeg synes, at det er en skøn retrætepost. Det kan altså, du nemlig godt sige, jeg vil gerne beholde det her sted. Ja, det er helt med på. Men det kan også være, at nogle af mine børn siger, nej, nu må du finde videre på noget andet, for nu vil vi gerne overtage den lille boghandel. Ja, det kunne jo tænkes. Jeg har nogle potentielle børn. Hvor mange børn er det, du har? Jeg har fire. Fire børn, ja. Ja. Okay, ja. Og to af dem er her på øen. To på øen, det var da fint. Ja. Og den yngste, som du støtte ind i, hun aspirerer til at måske at overtage den lille boghandel. Det kunne jeg også godt se hende i den rolle. Ja. Ja. Mm. Det er også dig, der er Danmarksmester tidligere. Ja, det er en sjov historie, ikke? Mm-hmm. Det er, hvis man lige skal vække folk, når de læser. Men det er faktisk rigtigt. Ja, hvad var det? Jeg har slået Jens Werner. Jeg er gammel danmarksmester i latinamerikanske danse. Nå, og jeg har slået Jens Werner. Jens Werner? Slået ham fysisk eller i en konkurrence? Nej, det kunne jeg ikke slå mig. Men det er også Jens Werner, han er sjov. Det er ellers ikke en bog, der måske ville være i repertoireet, men nu er det fordi, at jeg selv har været i den danseverden i mange år. Ja. Nej. Den skulle du købe. Jeg har læst den. Den er fin. Det var på. Nej, jeg elsker Jens Werner. Så skal du da have den med nu, når du går. Virkelig impulsiv. Han er skæg. Skægtyp. Ja. Nå, var du profdanser sådan? Nej, jeg holdt op, inden jeg blev prof. Jeg holdt op, da jeg var 18 år, tror jeg. Hold da op. Ja. Der var to veje at gå der. Ja. Enten flyttede man til England og blev professionel, ja, som Jens Werner beskriver, eller også så levede man et almindeligt liv. Blev og jeg valgte et almindeligt liv.
Ja. Men jeg kan godt lide at, at danse ballroom dancing stadigvæk. Var der for... mangler bare nogle dansepartnere. Det gør man altid, det hører jeg. Kan danse? Ja, det er meget beskedent. Det må jeg sige. Han siger jo også, at hans liv bliver reddet med dans. Ja. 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 Ja, er der en anden herovre? Nej, der er det den der. Ja, vil du gerne have den? Ja. Skal vi, vi ordne det nu? Ja, det gør I bare. Ja. Vi tager en halv. Mm-hmm. Så har jeg netop Madam Nielsen. Ja. Hedder det Madam? Er det navn? Er det sådan en betegnelse? Madam, ja. Madam Nielsen. Altså, Nielsen har altid været en person, der har udfordret konventioner og normer og køn og sådan noget, ikke? Ja, det kan så jeg forstå. Han anerkender slet ikke den inddeling i, eller som en gængs kategori. Okay. Det var da en god kunde, du har. Ja, og Marianne Larsen, hun kommer jo også snart i Svanikes Kunst- og Kulturforening og læser op. Sammen med Peter Korsen. Nå, okay. Ja. Nu, det er jo næsten mange penge. 679 kroner, men det er også nogle gode ting. Det er gode ting. Er du en af de der bornholmske gæster, der kommer til Kulturhunden? Ja. Nå ja, og det påstår de jo, der er så mange. Det er jo svært at lige sige, hvor mange der er. Altså, jeg har ikke meldt mig til på forhånd hjemmefra, men jeg var derovre og fik det her bånd, så man kan gå til alle arrangementer. Rigtigt. Jeg er ked af det ikke, også var i sidste uge, fordi der var koncerter, nu er det lidt også. Ja. Men så slutter det jo på lørdag. Jeg var oppe at høre hende der, og der fortalte om de gamle bornholmere og russerne. Nå, du skal holde den hen foran der, til den siger pip. Og så skal du nok trykke din pin-kode. Hvis det er nok, Du kan se noget dernede. Og så den grønne til sidst. Jeg ved ikke, om jeg har trykket det. Det er fint, den er gået igennem. Alt er godt. Så siger jeg tak for besøget. Ja, det siger jeg også. Det er bare... Vi ses en anden gang. Det gør vi. Det ikke gør ikke vi. I Storegade, men i Helgolandsgade. Ja. Og jeg fik den en hel gave med at høre på, hvad du siger. Ja. Fantastisk. Det var godt. Mm. Det er en taske tjov. Det er klart. Nå, Daniel, er vi færdige, eller? Nej, jeg sagde lige så hårdt. Jeg tænker, vi skal se at improvisere lidt. Nå. Ja, hvad hedder det? Sådan en kontakt, som du har til Jørgen Leth. Ja. Er det sådan professionelt? Men kan du også komme til at lære nogen så godt at kende, så man kan betegne dem som venner, eller? Som venner? Ja, altså har du en kreds af forfatter? Tak for i dag. Hej. Nej, jeg har skribenter altså, i min omkreds. Jo. Og jeg kender nogle forfattere. Ja. Der er nogen, der er blandt mine venner også. Ikke? Ja. Men alle de der arrangementer, jeg har lavet, der har jeg jo en god og en dejlig kontakt med det, jeg er baseret på det professionelle. Ikke? Så, jo. Ja. Men jeg har lavet mange arrangementer, for eksempel med Jørgen Leth. Og har mange dejlige dedikationer i de bøger, han har skrevet, og som jeg har lavet arrangementerne i forbindelse med. Ikke? Jo. Så, noget jeg selv kan lige holde af, og også fordi jeg har også haft sådan en stor omgangsflade i kunstens verden, ved det jeg har været i 34 år inde på Det Kongelige Teater, det er, at jeg læser deres erindringer og sådan noget, og har jo så været en del af dem, fordi jeg kender til episoder og anekdoter. Ja. Kender du også nogen inden for kunstens verden? Ja, det gør jeg. Ja. Altså, ja, blandt andet i familie med en kongelig solodanser. Nå, taler Det Kongelige Teater, ikke? Jo. Ja. Nå. Jo, men altså, jeg har nok altid bevæget mig i det miljø også. Ja, har du det? Hvem er det, må jeg spørge? Danseren, det er Mads Blangstrup. Nå, ja. Ham kan jeg tydeligt huske. Ja. Det er min børns farbror. Nå, for pokker. Ja. Mm-hmm. Ja, Alettens Verden er også fantastisk. Ja, og jeg bevarer også kontakten med dem, og jeg har lige fået Henning Jensens to bøger, Henning Jensens husbøger. Ham og hans kone er så gode venner med. Ja.
og har været det, ja, næsten endnu bedre efter, at vi stoppede alle sammen på teateret. Ja. Ja, det er pudsigt. Men det er nogle sørgelige erindringer. Jamen, det er det. Med hans barske... skidt knæk. Ja. Ja. Ja, den er lige midt i ja. Cirka nu. Ja. Ja, det er vildt. Det er vildt med Henning. Men han fik jo også, sjovt nok, det der kom til at passe til ham, depressive roller og sådan. Ja, ja. Det blev han jo kendt for, ikke? Ja. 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 Men jeg håber, at det her vil være med til, at... den lille boghandel kan nå ud til alle ender af øen. Ja, nemlig. Fordi selvfølgelig. Jeg synes, jeg har fået meget velvillige omtaler og sådan. Ikke? Det har du, ja. Men hver dag kommer der nogen, der siger, nej, ligger den her, og det har jeg ikke. Og det tilskriver du ikke beliggenheden, altså som nu damen var inde på, hun troede, du boede der lå i stolen. Nej, det tror jeg ikke. Nej. Men selvfølgelig, der er jo ikke nogen strøgkunder, der ligesom går forbi, men omvendt har min nabo altså en virkelig stor kundekreds. Og der så får man noget ind og udland. Så det smitter lige i dag på mig. Ja, ja. Nå, for pokker, ja. Nu når der er sådan nogle, nu siger vi læsegrupper, der sætter sig her og læser nogle bøger. Det er jo spændende, det synes jeg er sjovt. Det må være sjovt, det har jeg aldrig prøvet. Det må være sjovt at sidde og tale om, hvad man har fået ud af en bog. Ja. Og så bagefter, så, hvis man tog det på bånd, og så hører, gud, hvor forskelligt det var, ikke? Ja. Opfattet sig sådan. Men forfatteraften, vi har i Sandvig noget, han kalder Bogby. Ja. Jan Eskildsen, det er en lokal en af vores gode venner også. Ja. Han samler os forskellige steder for også at støtte de steder, der har vinteråbent af caféer og gæstgiverier og hotellerne, ikke? Og der har været til en 3-4 af dem, hvor der så kommer en og fortæller, og også her fra Svanike har der jo været Peter Poulsen, så det er klart, ikke? Og har du prøvet det, eller har du haft sådan nogen inde her? For det er begrænset, hvor mange der kan sidde her, det kan jeg godt forstå. Ja, vi har været en 20 stykker. Altså. Nå, er det det? I sidste uge, der var Michael Stolze og Mona Klippenberg her. Og fortalte om deres bog, og vi havde en god dialog her. Ja. Lars Holmsted har været her. Ja, det ved jeg godt. Der har været forskellige. Der har været forskellige. Ja. Så. Han var også med i her i åbningen i kulturen, ikke? Ja. Og Michael Stolze laver Louise en del UTV med. Ja. Præcis, naturprogrammer. Men det er, når det falder for, fordi jeg kan jo ikke finansiere, at folk kommer herover. Nej, det var det næste, jeg ville spørge om. Kunne du så tilbyde kostologi? Ja, det kunne man så godt. Komme? Ja. Det har jeg gjort. Jeg har haft en forfatter på kostologi. Ja, men jeg kender det selv. Fordi jeg har et dejligt lille annex. Nå, så det kan jeg godt, men jeg kan ikke give mig bare eller noget. Nej, det er klart. Så det er, hvis folk alligevel er her, eller simpelthen synes, at de vil gerne ture til Bornholm, og så vil lægge vejen her forbi. Og netop der har jeg tænkt, når vi talte om krimier før, at Katrine Engberg er jeg rigtig gode venner med, og hende ved jeg, hun kommer også på sådan nogle visit bare ind. Og så er hun også på gæsten. Hvis hun er over for at besøge dig, så siger det du bare kan til. Vi godt. Så kom bare ind. Til. Kom endelig ind. Hej, Vibeke, kom ind. Ja. Vi laver ø-tv. Mm. Så... Du skal bare... Nej, det gør du heller ikke. Det er supplement. De er fluer på væggen. Det er livets gang i Olivejen. Ja, her fik vi besøg af Hans Frederik Munchs mor. Ja. Hun er en af mine stamkunder, og han er forfatter, som udkommer med en ny bog her om et øjeblik. Den hedder Mutti. Og jeg laver et arrangement med ham her 1. november. Ja. Apropos det, vi talte om jeg har små... forfatter arrangementer. Det har jeg. Ja. Men det er så også oplagt, fordi han er vokset op på Bornholm. Okay. Ja. Så det ser vi frem til. Det kan man se mere om på min hjemmeside. Og, ja, nemlig. Ja. Hvis man følger med. Ja, og så lærer du, hvis de er så fra Bornholm, så lærer du selvfølgelig også moder og fader eller søskende. Ja, nej. Jamen, nu kendte jeg altså mor først. Ja, det kunne jeg næsten fordi hun er en af de søde mistedboere, som jeg bor i nærheden af. Jo. Ja. Er det et stort spring at komme fra Mellested og så til Svanike? Ja, Svanike, det er jo en af de fire største byer. Det er jo en stor by. Ja, det er det faktisk. Det er dejligt at komme hjem til den lille fredelige landsby om aftenen efter det pulserende liv her i Svanike. Ja, tak. Jeg holder fred og ro, så det, jo, det er dejligt. Nå, men altså, det er godt. Jeg vil ikke have noget mod at bo i Svanike heller. Nej. Eller mange andre steder på Bornholm. Hvad var din oprindelige, drog dig til at blive kommet på Bornholm? Er det, du valgte det? Altså, jeg er kommet på Bornholm, siden jeg var lille bitte. Det er der jo mange, der fordi har. Den gode historie med min far, han var rejsende i synål og korsetter. Nå. Det er sådan en standardhistorie. Ja. Han kom her 4 gange om året. Det er rent matador. Og så var vi jo tit med. Så, nå, hvor skønt. Så jeg er kommet særligt i Gudhjem, siden jeg var helt lille. Okay. Og har altid haft lyst til at blive herover og ikke skulle tilbage til
Nå, sådan har det været for dig om sommeren, og hvornår det nu var. Mange år drømte jeg bare om at kunne købe et hus over, men så pludselig, så blev det til virkelighed. Ja. Så det er en drøm. Ja, det er det, som bliver udledet af rigtig mange. Ja. Kan du mærke en stor forskel på Svanike beboere og miljøer? Er der en eller anden hårfin grænse mellem, altså hvor man siger, det rå Nordbornholm op ved os i Allinge, og så det lidt fine Svanike? Er der noget om det der? Nej, altså generelt er jeg jo lidt træt af fordomme og generaliseringer, så det der med at sige, at folk, der kommer fra Svanike eller Afrika eller Mellemøsten, det tror jeg, man skal lade være med, fordi altså, der er lige så stor mangfoldighed her i Svanike. Det er muligt, at gennemsnitsindkomsten er lidt højere i Svanike. Det tror jeg. Man ikke kan komme udenom. Nej. Men folk er lige så forskellige og lige så dejlige og lige så charmerende. Det er netop rigtigt. Som alle andre steder. Ja. Så det, jeg synes ikke, jamen vi skal det, men de har, det er jo ikke os. Jeg tror ikke, det er os før, der gør det, fordi jeg kan også godt falde i den gryde. Ja. Men jeg bryder mig heller ikke om det, men det kommer jo fra dem selv, og når man stempler Nexø og Hasle, og altså der er jo 3-4 byer, som er mere inde end andre. Ja, ja. Og Svanike er jo kulturelt set også sådan lidt intellektualiseret, eller hellerupsk, det er der jo nogen, der påstår. Ja, men nu bringer du ved til bålet. Man skal kan du så holde med op det? Med det? Ja, det vil jeg også gøre. Jeg kan godt falde i den der også, og uden at have belæg for det. Ja. Jeg tror, vi skal se på mangfoldigheden og ikke generalisere. Nej, og så har I jo også et skønt kulturelt sted, som Svanikegården. Ja, det er jo helt vidunderligt. Og jeg er meget god venner også med hende lederen der. Ja. Og der har vi så, hvad kan vi profilere på? Ja, det er på musikken. Det er nemlig, så siger man gæstgiveren. Mm. Det er det næste, man siger efter Allinge, faktisk. Jo, men der er da, og folkemødet. Der er da stor kulturel diversitet og mange steder på Bornholm med kultur. Ja. Det er der også i Hasle. Og, det er der, ja. Og nordpå. Og, så det. Men det er vigtigt, at vi... Altså, at der bliver noget alle steder. Ja, ikke? Altså, det skal ikke. Ligesom det, du var inde på med de der butikker. Butikkerne skal jo overleve. Ja. Og det er jo fantastisk, så mange igangsættere, der er. Iværksættere, ikke? Ja. Og det er jo altså inden for alle områder. Det er jo små enkeltmands- eller topersoners firmaer. Mm. Det er folk, der udlever en eller anden drøm. Ja. Jeg har sjældent været ude for så mange små virksomheder, som netop er den her ø. Men det, der er vigtigt, altså, og så kan det være, at jeg stikker hånden i en vepserede, men altså, det er jo rigtig vigtigt, at dem, der åbner noget, at de også betaler skat. Præcis. På Bornholm. Ja. Hvis vi skal overleve på alle mulige niveauer og måder, så er vi nødt til at lade pengene komme Bornholm til gode også. Men det er rent politisk, fordi det er meget skal... Det er meget politisk, men... Der skal ligge en afgift på 15-20% der, hvor du tjener. Jeg synes ikke, det skal være op til den enkelte. Det er lovgivningsarbejde og politisk beslutning. Det skal det. Ja. Jeg har sagt det i mange år også. Jeg holder ikke. Jeg elsker jo gæstgiverne, og jeg er hos dem og har været det i 20 år. Ja. Og hjælper med forskellige små ting. Men de rejser jo også med pengene, siger man, ikke? Jo. Og det er jo ikke helt rigtigt heller, fordi de har også lokal arbejdskraft, de handler også lokalt ind og så videre. Men det skal man heller ikke, man skal ikke pege på enkelte, fordi det er lovgivningen, der skal være anderledes. Det er rigtigt, ja. Så man kan ikke lægge det ud. Men det er jo fint, hvis man sagde, jamen de betaler der skat her, hvor de tjener pengene. Ja. Men sådan er loven jo ikke. Og det vil de sikkert også gerne. Garanteret. Men sådan er det bare ikke. Ja, så det må vi lige slå et slag for. Ja. Ja. Og så ikke noget butikstød. Nej. Nej. Men så har du ikke oplevet heller, at det var kommuner? Nej, da vi var fem kommuner, nej. Det har jeg nok. Det har nok været en anden hverdag på en eller anden måde. Men nu tror jeg bare simpelthen, at jeg vil sige tak for i dag. Og nu kommer der også en af dine veninder på besøg. Hun er derude. Og så tak, fordi vi måtte besøge dig. Tak for besøget. Ja.